Ja, tak for invitation og velkomst hertil. Og også velkommen til de mange, der sidder og følger med derude bag skærmene. Jeg kan lige nævne til at begynde med, at jeg hedder Peter Olsen, bor i Hillerød, arbejder halvtids på Dansk Bibelinstitut med undervisning af teologer, missionærer og andre. Jeg har lagt lidt materiale derinde, det kan dem ved skærmene jo ikke se, men det har jeg altså. Og så rejser jeg halvtids for Luthersk Mission med forkyndelse og undervisning i hele landet. Vel, teksten til i dag er fra Johannes Evangeliet kapitel 3. Det er vers 25 og kapitlet ud, vi læser i Jesu navn. Johannes 3:25. Nu kom Johannes' disciple i diskussion med en jøde om renselse, og de gik hen til Johannes og sagde, Rabbi, han som var hos dig på den anden side af Jordan, han som du har vidnet om, han døber nu selv, og alle kommer til ham. Johannes svarede, et menneske kan ikke tage noget som helst, uden at have fået det givet fra himlen. I kan selv bevidne, at jeg sagde, jeg er ikke Kristus, men jeg er udsendt forud for ham. Den, der har bruden, er brudgom, men brudgommens ven, som står og lytter efter ham, fyldes med glæde, når han hører brudgommen komme. Det er min glæde, og den er nu fuldkommen. Han skal blive større, jeg skal blive mindre. Den, der kommer ovenfra, er over alle. Den, der er af jorden, er jordisk og taler jordisk. Den, der kommer fra himlen, er over alle. Hvad han har set og hørt, det vidner han om. Og ingen tager imod hans vidnesbyrd. Den, der har taget imod hans vidnesbyrd, har dermed bekræftet, at Gud er sandtro. For han, som Gud har udsendt, taler Guds ord. Gud giver jo ikke ånden efter mål. Faderen elsker sønnen, og alt har han lagt i hans hånd. Den, der tror på sønnen, har evigt liv. Den, der er ulydig mod sønnen, skal ikke se livet, men Guds vrede bliver over ham. Amen. Vi beder. Kære Jesus, tak, at du sendte mange forløbere for dig, profeter i Gamle Testamente, og også Johannes Døber, for at de skulle vidne om dig, pege fremad mod Guds lam, som bærer verdens synd. Og nu har du også sendt os og mange andre efter dig. Vi skal pege tilbage på dig og aflægge det samme vidnesbyrd. Hjælp os med det. Hjælp os med først selv at høre det og tage det til hjerte, og så også vidne om dig for andre. Amen. Som vidner om Jesus har vi fået en Johannes Døber tjeneste. Vi må sige, som Johannes gjorde, han skal blive større, jeg skal blive mindre. Johannes' disciple var nok lidt fortørnede, sådan virker det et par steder. Deres mester havde jo døbt ham der, Jesus fra Nazaret, men sandelig om ikke folk pludselig strømmede hen til Jesus. Men det generede nu ikke Johannes. Han kaldte sig selv brudgommens ven. Hans opgave var at føre bruden hen til brudgommen. I modsætning til, hvad Johannes' disciple tænkte, så var Johannes ikke den vigtigste person. Han var bare en, der råbte i ørkenen, jævn Herrens vej. Han skulle gå foran Jesus og pege på ham. Han skulle sende mennesker hen til Jesus og ikke samle dem om sig selv. Dermed er Johannes Døber en model for prædikanter til alle tider, og i øvrigt for alle, der vidner om Jesus. Vi skal være som Johannes Døber, vi skal pege på Jesus, og så skal vi sige til mennesker, se, der er Guds lam, som bærer verdens synd. Gå hen til ham. Lyt til ham. Se på ham. Og så skal vi glæde os
når de gør det. Når de altså flytter deres øjne fra os og ser på Jesus. Vi skal glæde os, som brudgommens ven glæder sig, når han fører bruden hen til brudgommen og lader de to være alene sammen. Så skal brudgommens ven trække sig tilbage og være glad for sin tilbagetrukne rolle. Han skal blive mindre, så brudgommen kan blive større. Johannes siger, at hans glæde er fuldkommen, sådan læste vi, når han nemlig ser mennesker stimles om Jesus. For der ser han bruden og brudgommen sammen. Og der har Johannes opnået, hvad han ville. Det er Johannes Døbers budskab i første halvdel af dagens tekst. Vi, der er prædikanter, og andre, der vidner om Jesus, skal træde et skridt til side, så mennesker kan komme hen til Jesus. Vi må for alt i verden ikke fylde så meget, at vi skygger for Jesus. Han skal blive større, vi skal blive mindre i menneskers bevidsthed. Det gør det ikke så meget, at de glemmer os, selvom det kan da være lidt surt indimellem. Men bare de husker Jesus. Anden del af dagens tekst handler om, hvad vi skal sige om Jesus. Den, der tror på sønnen, har evigt liv. Den, der er ulydig mod sønnen, skal ikke se livet, men Guds vrede bliver over ham. Det er et godt budskab, og det er et tungt budskab. Det gode først. Enhver, der tror på Guds søn, har evigt liv. Eller som Jesus selv formulerer det 2 kapitler senere, den, der hører mit ord og tror ham, som har sendt mig, har evigt liv og kommer ikke for dommen, men er gået over fra døden til livet. Det er kapitel 5, vers 24. På grund af sønnen er alle mennesker på vej mod døden og derefter dommen. Men på grund af Jesus kan ethvert menneske undgå dommen og gå lige fra døden til livet. Af vane tænker vi, efter livet kommer døden, for det fortæller erfaringen jo. Alle mennesker dør, men for den, der tror på Jesus, gælder det modsatte. Efter døden kommer livet. Det skal vi forkynde. Ja, vi skal råbe det ud til mennesker. Efter døden kommer livet for den, der kender Jesus. Paulus skriver til Titus, at han er udsendt, fordi der er håb om evigt liv. Titus 1:2. Vi er udsendt, fordi der er håb om evigt liv. Ellers kunne det også være lige meget. Det er et godt budskab. Eller på græsk, evangelion. Vi plejer at udtale det på latin. Evangelium. Evangeliet handler om det evige liv for den, der tror på Jesus. Det er et godt budskab. Men det er også et tungt budskab. Johannes sagde jo også, den, der er ulydig mod sønnen, skal ikke se livet, men Guds vrede bliver over ham. Også det skal vi forkynde. Det gjorde Johannes. Det har den kristne kirke gjort lige siden. Vel at mærke, så længe den har været tro mod Guds ord. Vi har sendt i byen med et bundet mandat. Vi har fået en Johannes Døber tjeneste. Vi skal ikke vidne om os selv, men om Guds lam, der bærer verdens synd. Og så skal vi sige det om ham, som han selv har åbenbaret i Bibelen om sig selv. Det betyder, at vi både har et godt budskab og et tungt budskab. Vi kan ikke frit vælge, hvad vi vil sige. Vi skal forkynde, hvad han siger til os. Og vi skal forkynde det hele. Gør vi ikke det, er vi falske profeter.
Dem er der nok af. Og i øvrigt bliver det alligevel sådan, som Bibelen siger. Derfor kan vi lige så godt sige det. På grund af synden er alle mennesker på vej mod døden, og derefter dommen. For den, der ikke tror på Jesus, gælder det, efter livet kommer døden. Og nu er det ikke bare den fysiske død, vi taler om. Nej, Guds vrede bliver over et sådant menneske til evig tid. Vi kan selvfølgelig godt fortie dette budskab om Guds vrede og om dommen. Men hvis vores tilhører ikke tror på Jesus, så kommer de alligevel til at erfare Guds vrede efter døden. Til gengæld vil Gud kræve deres liv af vores hånd. Det har han selv sagt, og sådan bliver det. Vi kan fortie det, men det bliver alligevel sådan. Og så er der ingen grund til at skjule det tunge budskab, fordi det går hånd i hånd med et godt budskab. Jesus er kommet som en brudgom. Han ønsker at tage et hvert menneske i favn som sin brud og hviske kærlige ord i brudens ører. Det skal vi forkynde for mennesker, som Johannes Døber gjorde det. Hvis vi siger sådan til mennesker, vil nogle af dem tage imod det i tro. De vil opleve, at Jesus tager dem i favn som en brud, og de vil være os evigt taknemmelige for, at vi sagde det til dem. Der vil også være nogen, der ikke vil høre det. Måske vil de håne os for vores forkyndelse. Johannes Døber blev halshugget. Så galt går det måske ikke for os. Men vi skal forvente noget, der i hvert fald ligner lidt. Hvis vi forkynder det samme som Johannes Døber, så vil vi møde stærke reaktioner. Nogle af disse reaktioner vil komme fra andre, der kalder sig kristne, men som siger til os, at vi kun skal forkynde den ene halvdel af budskabet, kun det positive. Vi skal svare dem, at vi har et bundet mandat. Vi er under tvang. Vi skal forkynde det, som Gud har åbenbaret i Bibelen, og ikke andet, hverken mere eller mindre. Johannes sagde, et menneske kan ikke tage noget som helst, uden at have fået det givet fra himlen. Sådan læste vi. Det gælder på flere måder. For det første, vi må ikke forkynde andet end det, som Gud har åbenbaret. Budskabet er givet. Det hverken kan eller skal vi tage af os selv. Vi skal modtage det fra Guds åbenbaring i Bibelen. For det andet, også det evige liv er givet fra himlen. Det betyder, at det er gratis. Og at vi får det sådan, som Gud giver det. Hvordan giver han det? Jo, ved tro på Sønnen. Den, der tror på ham, har evigt liv og kommer ikke fra dommen, men er gået over fra døden til livet. Hør det og tro det, så har du det evige liv. Det er, hvad Guds ord siger til os igen og igen. Nu må jeg sige lidt om vers 34, som har voldt oversætter en del hovedbrud. I den autoriserede danske, som jeg læste op før, står der, for han, som Gud har udsendt, taler Guds ord, og Gud giver jo ikke ånden efter mål. Hvad betyder det? Kommentatorerne er ikke enige. Han, som Gud har udsendt, det kan jo både være Johannes Døber og Jesus. Kapitel 1, vers 6 bruger udtrykket om Johannes Døber. Der kom et menneske udsendt af Gud. Hans navn var Johannes. Og i dagens prædiketekst siger Johannes om sig selv, kapitel 3, vers 28,
Jeg er ikke Kristus, men jeg er udsendt forud for ham. Der bliver brugt det samme græske udsagnsord i begge disse vers. Det samme udsagnsord bliver brugt i kapitel 3, vers 34. Han, som Gud har udsendt, taler Guds ord. Vi kender også dette ord fra det græske navneord apostel. Det er et græsk ord, det betyder en, der er udsendt. En, der er udsendt fra Gud for at tale hans ord til mennesker. Johannes Døber var en apostel, eller en profet, udsendt af Gud med fuldmagt til at forkynde Guds ord. Jesus er ganske vist også sendt fra himlen, så vers 34 kunne jo handle om ham. Hele prædiketeksten veksler mellem at tale om Jesus og Johannes Døber. Men jeg tror, at vers 34 handler om Johannes Døber, og i videre forstand om alle kristne, der vidner eller prædiker om Jesus. Vi er udsendt fra Gud. I den forstand er vi apostle. Gud udruster os til opgaven på to måder. Dels giver han os sit ord, dels giver han os sin ånd. Men de to hænger nøje sammen. Gud giver os sin ånd ved at give os sit ord, og han giver os sit ord ved at give os sin ånd. Dette gør Gud ikke sparsomt, men i rigeligt mål. For Gud giver jo ikke ånden efter mål, siger den danske oversættelse. Det betyder, Gud er rundhåndet. Eller som Jesus siger et andet sted, et godt rystet, topfuldt mål skal gives jer. Men der er sammenhæng i tingene. Giv, så skal der gives jer. Eller som Paulus formulerer det i 2. Korinterbrev 9:6. Den, der sår sparsomt, skal også høste sparsomt, og den, der sår rigeligt, skal også høste rigeligt, for Gud elsker en glad giver. Det gælder penge, som Paulus skriver om i det konkrete kapitel til Korinterne, men det gælder også alt muligt andet. Del Guds ord med din menighed, med din familie, med dine naboer, så vil Gud give dig mere af sit ord. For han giver et rigt mål. Eller som prædiketeksten kan oversættes, Guds ånd giver os ikke sparsomt. Det gælder også det evige liv. Når vi dør i troen på Jesus, går vi ind til dette liv i rigt mål. Men det gælder allerede her nu, Gud er rundhåndet. Giv, så skal der gives jer penge, overbærenhed, Guds ord. Hvis du holder på det og ikke vil dele det med andre, så vil Gud tage endog det fra dig, som du mener at have. Men hvis du tillader Gud at bruge dig og at udsende dig til andre mennesker, så vil han selv udruste dig til opgaverne. Når du fortæller om Jesus, vil du erfare, at han giver dig dit vidnesbyrd. Han giver det ikke nødvendigvis på forhånd. Han kan i situationen give dig sit ord og sin ånd. Rundhåndet. Læs i Bibelen, så får du ikke bare ord. Du får Guds ånd, for der er en intim forbindelse mellem Guds ord og Guds ånd. I oldkirken sagde man, at de to, Guds ord og Guds ånd, er Guds to hænder. Men det er med dem, han virker i denne verden. Den anden og den tredje person i Gud. Guds ord og Guds ånd. Inden Jesus udsendte sine første apostle, sagde han til dem, når de fremstiller jer i synagoger og for øvrigheder og myndigheder, så vær ikke bekymret for, hvordan eller med hvad I skal forsvare jer, eller hvad I skal sige, for Helligånden vil i samme stund lære jer, hvad der skal siges. Lukas 12:11. Betød det så, at alle mennesker tog imod apostlenes vidnesbyrd, og at alle klappede dem på ryggen? Aldeles ikke. Så vidt vi ved, var det kun apostlen Johannes, der fik lov at dø i sin seng som en gammel mand.
Alle de øvrige blev, så vidt vi ved, martyrer for Jesus skyld. De oplevede at blive mindre. Men midt i det gjorde de Jesus større med deres vidnesbyrd. Ja, egentlig var det Jesu ånd, der gjorde det igennem dem. Han gav dem i rigt mål det ord, som de skulle tale, og hvormed de gjorde Jesus stor. På trods af modsigelser og martyrium bredte evangeliet om Jesus sig over hele verden. På den måde blev apostlene mindre, men Jesus blev større. Vi har del i det samme apostolat. Det betyder ikke, at vi får en ny åbenbaring givet. Vi er ikke apostle i den oprindelige kirke, grundlæggende forstand. Vi skal ikke skrive Bibelen. Det er gjort. Men vi er udsendt på samme måde som dem, og vi skal sige det samme om Jesus, som de sagde. Hvis vi gør det, er vi under samme løfte som dem. Gud vil give os både sit ord og sin ånd, uden mål. Jakob siger om Gud, at han giver rundhåndet og uden bebrejdelse. Jakob 1:5. Det skriver Jakob om visdom. Hvis nogen af jer står tilbage i visdom, så skal han bede om at få den af Gud, som giver alle rundhåndet og uden bebrejdelse. Gud giver os sit ord og sin ånd rundhåndet, men vi må søge ham i hans ord for at få hans ånd. I øvrigt giver Gud os jo meget andet i dette liv, rundhåndet og uden bebrejdelse. Og efter dette liv giver han os det evige liv. At det er evigt betyder to ting. Dels hører det aldrig op, og dels er det liv i overflod, rundhåndet. Jesus siger om sig selv, jeg er kommet for, at de skal have liv og have i overflod. Johannes 10:10. Det gælder her nu, men det gælder især det evige liv hjemme hos Gud en gang. Lad os bede. Kære Jesus, vi takker dig for, at du er kommet for, at vi skal have liv og have i overflod, for du giver ikke sparsomt, men uden mål. Mind os om at søge dig. Spørg efter din vilje. Søg ind i dit ord, og det er at møde dig selv. Og så beder vi om, at du vil lægge dette ord og din egen ånd på os. Vi beder om, at du vil bruge os som apostle, udsendt af dig med et vidnesbyrd om dig til vores familie, til vores menighed og til andre, som du sender på vores vej. Og vi beder om, at du vil oprejse nogen iblandt os, som du i en særlig grad lægger dit ord på for at sende dem til menighederne i Danmark og ud i verden. Amen. Og vi stiller os ind under Herrens velsignelse. Vor Herre Jesu Kristi nåde og Guds kærlighed og Helligåndens fællesskab være med os alle. Amen.